noget hjælp? Nej, jeg står bare lige og filosoferer over, hvad næste trin skal være. Sådan, det er altid den første, der tager længst tid at lave, så indtil man har lige at vide, hvad er den mest snedige måde at gribe det an på. Ja, det der sådan er, i hvert fald for mig var en af sådan, de ting, der sådan sprang ud af hele det her, det var, at jeg gerne ville lege med sådan noget med at bruge et levende menneske som interface. I stedet for, at man sådan, skal trykke på en knap for at udløse et eller andet, så vil jeg gerne prøve at lege med, hvad sker der, hvis vi anbringer et eller flere mennesker, som er dem, man skal røre ved eller trykke på for at udløse et eller andet. Fordi der er nogle interessante ting i det der med, hvad sker der, hvis man sådan, hvad sker der, hvis sådan, på den måde objektgør et menneske, sådan at folk, der står og leger med den her installation, de på et eller andet tidspunkt glemmer, at du sådan set et menneske bliver rørt ved og glemmer det, og pludselig sådan, bliver så fascineret af det, der sker, at de bare behandler det her menneske som en knap. Og det er sådan en ting, jeg har leget med, det er sådan set nærmest over et år siden, at vi første gang legede med den her idé om, hvordan kan vi på en eller anden måde få et menneske til at være interface på den måde. Så har det sådan ligget og rodet, og så er det så blevet kombineret med ønsket om, at Roskilde gerne vil have noget stor ild. Og så har vi har tidligere lavet ild med gas, og baseret det på gaseksplosioner. Og de er smarte på nogle måder, men problemet er, at de har lang opladningstid. Det tager lang tid, før man kan trykke op, så man kan fyre en gaseksplosion af. Så nogle af dem, der arbejder med det her, vil gerne prøve at sige, at man kan bruge diesel i stedet for, så vi kan have sådan mere kontinuerede flammer, som vi kan tænde og slukke for. Og den sådan, sammensætning af den, altså det der sådan, blevet, det er det, der er blevet det udtryk, vi har nu. Det værk, vi laver til Roskilde her, der er den interaktion med mennesker, det kommer til at være det, at man rører ved et menneske, mere eller mindre, der styrer, hvor meget og hvordan de her flammer, der kommer ud af tårnet, ser ud. Så jo mere, jo flere af de her hvad man kalder dem performer, eller de her mennesker, der ligger inde i de her mærkelige kuvøser, vi er konstrueret. Jo mere man rører ved dem, jo mere bygger de her flammer op. Så vil man sådan, som publikum eller deltagere kan røre ved de her mennesker, og på den måde sådan, giver sin energi ind i kroppen på de her mennesker, der ligger. Den energi bliver ligesom kanaliseret ind i den her ildtingest. Og ja, det er sådan, det er det, der er, så det er på den måde, at den menneskelige interaktion kommer. Det er igennem at røre ved et menneske og udløse ilden. Så ja, det er sådan det helt basale i hvert fald. Hvad kan man lokke folk til at gøre ved et andet menneske, sådan sådan, ved at give dem en eller anden form for præmie? Hvad kan man lokke folk, publikum til at udsætte en form for, mod at de til gengæld får den der ildpræmie? Det er sådan noget af det, jeg gerne vil lege med. En lille smule diabol. Se, hvor meget kan jeg lokke folk til at gøre, hvor meget grænseoverskridende kan man lokke folk til at blive